Hej og velkommen. I dag så vil jeg lave en boganmeldelse af en bog, som jeg har læst her for nylig. Og det er en bog, der hedder Stjernekys. Den ser sådan her ud, og den er lavet af Line Kart Knudsen. Og dens forlag er Gyldendal. Og den udkom i år 2004. Og der er 330 sider i bogen. Det den her bog den handler om, det er en pige på 15 år, der hedder Mie. Mie hun har en dårlig selvtillid og synes hun er alt for unormal. Hun har aldrig haft en kæreste, og så har hun heller aldrig været i seng med nogen. Det eneste sådan, positive, hun synes der ved hende selv, det er hendes sangstemme, for hun kan rigtig godt lide at synge og skrive sin egen sang. Og så har hun en bedste veninde, der hedder Laura, som hun har kendt lige siden børnehaveklassen. Og hun har derimod haft mange kærester, og så har hun også været i seng med nogen. Og derfor synes Mie, at der skal ske noget nyt, nu når hun skal til at starte i gymnasiet. Og i gymnasiet, der kommer hun til at gå i klasse sammen med 2 piger, og de hedder Sandra og Gry. Og Sandra og Gry, de er nogle meget forskellige piger, men de 3, de klinger rigtig godt sammen, og de ender med at blive nogle af hendes bedste veninder. Og så er der den her mega lækre dreng på skolen, som der hedder Kasper. Og Kasper, han synger i et band, der hedder Off the Record, og han er forsanger i det. Og Mie, hun har bare hørt om det band, og hun kunne virkelig godt tænke sig at komme med i det, fordi hun elsker at synge og skrive sin egen sang, og så kunne hun rigtig godt tænke sig at komme med i et band. Men det band, det er kun populære drenge der i, og Mie, hun kan ikke se nogen chance for, hvordan hun nogensinde skulle komme ind i det band, og hun kender heller engang Kasper, så hun vil prøve at lære ham bedre at kende, og de kommer så til at spille et dramastykke sammen, hvor de begge to hovedrollerne. Og det bliver Mie meget glad for, fordi at det ender også med, at de skal skrive en sang sammen, og der kommer de i hvert fald meget tættere på hinanden. Og det der er sådan i den her bog, det er en meget en tøsebog, og der følger man sådan hendes op- og nedture, og hvordan hendes hverdag er. Og det er i løbet af 1 år, det hele sker, så man hører hende, hvordan hun starter i første X, og hvordan hun slutter. Og der sker en masse nye forandringer i hendes liv. De vigtigste personer i bogen, det er Mie, fordi hun er hovedpersonen, og så er det Laura, for Laura hun er hendes bedste veninde, og det er hende. De 2, dem følger man meget sådan, hvor de har nedtur og optur, hvor de skændes rigtig meget, så det følger man dem rigtig meget i. Og så er det også Sandra og Gry, fordi Sandra og Gry, de ændrer hendes hverdag, de bliver hendes nye 2 bedste veninder, og det er dem, som næsten hele bogen handler om, selvfølgelig også med Mie, fordi at det er dem, hun holder fester med, det er dem, hun går til fester med, det er dem, hun går sammen med på gymnasiet, og de er, den ene, Sandra, hun er en høj rødhåret model, og hun er rigtig smuk, og Mie, hun ser meget op til hende, fordi at hun ved alt om drenge, og hun har prøvet alt nærmest. Så hende får Mie rigtig gode tips af. Og Gry, hun er sådan den lidt anden type, fordi at hun er sådan lidt mere kraftigt bygget, og så gør hun lidt, hvad der passer hende. Hun farver for eksempel sit hår pink, og hun gør alle mulige mærkelige. Bogen, den er lavet her i nuet, fordi at sproget, det er meget nyt, og det er ikke særlig gammelt. Og den handler sådan meget om, hvordan det kunne være at være en person sådan nu, der går i gymnasiet, og hvordan en pigeliv kunne være der. Så det er i hvert fald en, der er skrevet her nu i 2000'erne. Handlingen, den foregår i den by, hvor hun bor i, og hun bor på Galjebakken, og der foregår handlingen jo selvfølgelig meget, og der bor hendes bedste veninde Laura også, så der er hun jo også tit. Men så foregår den også sådan på gymnasiet, og til de steder, hvor hun er til fest. Og når man er i den alder, så er man jo mange forskellige steder. Det er lidt svært at sige, hvor det sådan præcis der foregår, men det er jo mest i den by, hun bor i. I bogen der er tiden meget kronologisk, og det er fordi, at man følger hende nærmest fra dag til dag. Altså selvfølgelig er det jo et stræk over et helt år, så man følger hende ikke hver eneste dag. Men man følger hende sådan, hvad der sker i hendes liv hele tiden, så det er ikke sådan en spring i tiden sådan frem og tilbage med flashbacks. Det er hele tiden, man følger hende fra punkt til punkt til punkt. Så tiden den er meget kronologisk. Budskabet i den her bog, det vil jeg sige er, at selvom man starter med at have en dårlig selvtillid, og man føler sig upopulær, så kan man sagtens blive populær, hvis man bare får en bedre selvtillid. Min mening om den her bog, det er i hvert fald en rigtig god bog, og det er den bedste tøsebog, som jeg har læst, og det er en bog, jeg kan anbefale meget til piger, fordi det er jo selvfølgelig en pige, hovedrollen er i. Så det, altså drengene kan jo også godt læse den, men det er mest til piger. Jeg tror heller ikke, drengene vil synes, den er så spændende, men det handler jo meget om, hvordan det er at være et teenage-liv, eller måske lidt større liv, når man er i gymnasiet.
Og den er bare rigtig spændende, og hver kapitel man læser, så har man lyst til at læse mere. Så det er i hvert fald en bog, som jeg kan anbefale. Jeg er så kommet til det, hvor jeg skal give bogen stjerner, og ud af 5 stjerner, så har jeg valgt at give den her bog 4 stjerner. Fordi at det er jo som sagt den bedste tøsebog, som jeg har læst. Det var alt for nu, og vi ses måske en anden gang. Hej hej!